forklarer lidt om, hvordan jeg er kommet fra model til første tegning, til anden tegning, og til så også at få det ned på fundamentet i virkeligheden. Så først så lavede vi en model indenfor, og den er faktisk lavet af ler. Jeg kan ramme her. Så den her lermodel, den har jeg så bagefter målt op på, og så har jeg tegnet på den. Så det I kan se her er for eksempel stuen, hvor jeg har tegnet alle spærbenene ind her, og det samme herover. Og så er der vinduerne i, og så har jeg skrevet højder på, og her er det tegnet oppefra. Så det her det er buen, hvor der er en spisestue, og det her det er køkkenet. Nej, det er stuen. Men så kan man ligesom se den opfra, og så skal man forestille sig, at man har taget den, og så folde den ud, og så har man den hele der, og dermed kan jeg se, hvordan at spær vinduer skal ligge. Så har jeg givet alle vinduerne nummer og døre osv., og så er det bare at starte den ene anden. Så har jeg målene, og det er det, der er sendt til ingeniøren første gang, hvor vi har beregnet arealer for at lave den første energiberegning. Så bagefter så har jeg tegnet det rent, eller hvad man nu kalder det, i hvert fald er gået i detaljerne. Så stuen, som der er her, den er så kommet op her. Der er ændret lidt på den undervejs, men så har jeg siddet med den samme bue herop, og så har jeg begyndt at tegne ind præcis. Der skal stå en stolpe, så skal der være lidt luft, så skal der være en kant af et vindue, så skal der være en vindue, kant, en stolpe, en lægte, en bum bum bum, og sådan kører det hele vejen rundt. Og så er der simpelthen lavet afstand på og det hele. Og så hernede igen er den tegnet udfoldet. Og når jeg så kommer herude udenfor, så skal jeg jo så have det her til at passe sammen med det udenfor. Og det er meget sjovt, fordi at når man sidder med noget, som man altså faktisk har bygget efter, så når man kommer ud, så kan man sagtens have 10 cm bue mere, end der i virkeligheden er på tegningerne indenfor. Så det rykker så meget, meget nemt 10 cm, når alting er lavet efter det her grid, som vi har lavet på grunden. Så tilpasser man det en gang mere, og herude, der har jeg så stået direkte oven på vores rem her. Det er bundremmen. Først er der liggesten, og så bundremmen i to lag. Og grunden til, at den er to lag, er for, at den hænger sammen, fordi at det er skåret i alle de her vinkler, så den ligger i forband. For at få alle spærbenene til at stå, så når spærrene kommer til at vende helt præcis på det træ, som der skal stå i midten, så har vi det her fundament, hvor at det store træ skal stå. Og lige midt i træet, inde oppe i træet, der skal være der en stang. Og den stang har jeg bundet en snor fast i, og den snor trækker jeg så ud til hjørnerne. Hjørnerne i mit rundhus. Og så lægger den ud her, der hvor der er et hjørne på fundamentet. Og så ved jeg, at her skal der stå et spærben, og den skal have den vinkel for at passe med der, hvor spæret kommer til at passe med træet. Og så tegner jeg ind præcis, hvor skal der ligge et spærben, og så skal stå op her. Men når jeg så er færdig med det var den nemme del af det, så skal jeg finde ud af, hvis der skal sidde et vindue, hvordan skal vinduet så sættes op til det. Og der skal være lidt luft imellem, sådan at vi har en ny regel, der står på højkant, som der passer nøjagtigt med samme vinkel, som vinduet har. Og de vinkler, altså et vindue, hvordan sætter man vindue i et rundt hus? Det vil altid skære en bue af på en måde. Så det er lige med at finde, den, at det lige præcis her, den kommer til at stå. Og så skal der være lidt luft. 2 cm luft har vi beregnet mellem reglen og så vinduesrammen. Og vinduesrammen bliver også tegnet ind. Så det hele bliver tegnet opfra. Men man kan ikke bare sætte vinduer ind mod noget, som der går så skævt, fordi alle de her spærben skal passe med træet, så jeg bliver nødt til at lave det, vi kalder kassetter. Så for eksempel her, der kan man se, at udenomkring selve spærbenet her, der kommer der til at være en OSB-plade, som der går ind forbi spærbenet der. Så kommer der til at gå en OSB-plade her, som der faktisk går lige på. Så kommer der til at være en OSB-plade heroppe, også, som der også går ind over spærbenet. Og så kommer der til at være en regel, og en regel til ligesom at holde på den her kassette. Og den her kassette bliver blæst op med papiruld, hvor den anden er isoleret med træfiber. Grunden til, at jeg blev nødt til at lave den her, det er for at være vinkelret på væggen, i hvert fald så nogenlunde, sådan at jeg kan sætte halmballer. Så her er der nu plads til 2 halmballer. Halmballer. Og så bliver jeg nødt til, så har jeg et spærben igen her, og det næste spærben,
fordi at vinklen så er anderledes på træet, så ligger det spærben. Det ligger ikke lige på fundamentet. Det ligger meget skrå på fundamentet. Og derfor bliver jeg endnu en gang nødt til at lave kassetter på siderne, sådan at det passer med halm og vinduer. Så og de er alle sammen forskellige, kan jeg fortælle. Der er ikke to spærben, der er ens. De er alle sammen forskellige. De er alle sammen skåret forskellige i vinkler på USB'en. Og det er jo lejende helt vildt med at skære 60 grader, 55 grader, 40 graders vinkler på enderne af vores USB, for at det passer med de her kassetter. Ja. Men ellers så er spærbenene officielt 45 cm brede. Vores fundament er 50 cm bredt. Spærbenene er så 45, og det er for, at det passer med halmballerne, og så kan der komme ler på foruden, som der også hviler ned på fundamentet.